Godt med det. Jeg føler altså lidt tungt her. Jamen, så skal du have ham lidt op i takten igen, ikke? Indvendig sjenkel frem til hånden. Og lad være med at tage dine hænder så højt op. Du krøller ham foran lige nøjagtigt. Hvis du gerne vil have ham til at hæve hovedet lidt, så giver du ham lige et par tag ind mod underlivet, ikke? Ja, så for at få givet efter. Ja, det er fint. Så kom han for meget op, hva'? Ja, ikke miste tøjlerne. Ja. Og en rolig hånd. Pas på, at du ikke arbejder ham for langt ned nu. Bare kan få ham til at gå der. Hold ham der. Ja. Fint. Fint. Der. Hold ham der. Ja. Rolige hænder med det. Bare blive ved med at støtte ham. Ja. Tak da. Kom. Lidt mere. Lidt mere. Tak da. Tak da. Ja. Ja. Tak da. Tak da. Kom. Kom. Der. Flot. Flot. Og lave en overgang til skridt. Rolig. Ja, sådan. Skridt, skridt. Skift volden. Du bliver bare hernede på en volde. Du skal lukke fingrene. Det er det, vi snakker om. Det er meget vigtigt, at du holder de fingre lukket, for ellers så glider tøjlen ud igennem for dig. Du kommer også til at få sådan en løs kontakt. Og hesten, den skal ikke have lov til at lære, at den bare kan trække. Den kan bare kan trække tøjlerne til sig. Så det er jo vigtigt, at du har en fast kontakt. Og du bare kommer frem i trav her på højre vold. Se, om du kan finde den samme afslappede rytme, som du havde før. Fint med det. Det var godt, det der. Ja, en rolig hånd, ikke? Rolig hånd. Og blive hos ham. Tænk på at bruge den udvendigt lidt som den forholdende. Specielt herovre i hjørnet, hvor han gerne vil løbe. Fint. Ja, ikke krølle ham for meget. Lad være at krølle ham for meget. Sådan. Sådan. Lad nu være med at føre den højre hånd ind over. Ikke? Hold den åben. Ja. Godt. Kig lige ud over hesten. Fint. Sid og føl takten der. Tak det. Tak det. Tak det. Bum, bum. Lidt. Ja, sådan. Kom. Ja, ja. Flot med det. Bliver han ikke for tung i hånden her? Ja, men du får ham lige til at gå lidt for dybt. Okay. Så skal du sørge for at give efter, ikke? Han skal jo ikke, du skal jo ikke bære ham. Nej, du skal give efter. Og så selvfølgelig prøve at lede ham lidt op. Og falder han på snudet, så må du lige lave sådan et par to tag i tøjlen ind mod sadelbommen, ikke? Ind mod underlivet, og så kan du ligesom få ham op ved at give efter der. Men holder du hænderne for højt og lidt for uroligt, som du gør nu, så vil han krølle sig. Og se, om du kan slappe af i dine skuldre og slappe af i din. Ja, og nu bliver tøjlerne for lange igen, ikke? Sådan der. Men overgang til skridt her, og skridt ham af.